Nu kalder foråret på os, og fuglene er begyndt at synge, og vores hormoner de stiger, og så kalder naturen også på, at vi kommer ud. Og så er det jo muligt at så være sammen på en ny, anderledes og spændende måde. Jamen, der vil være spændingen. Spændingen for, og hvis man er lidt ekshibitionistisk, så kan det jo være en måde, at man gør det på. Men der er også dem, og det tror jeg faktisk, det er de fleste, som vælger at finde nogle steder, hvor de er fuldstændig trygge, og hvor det er naturens kræfter, og den oplevelse, den intimitet, der to mennesker kan have sammen. Og det tror jeg faktisk er de fleste mennesker, som når de så går ud og så vælger, og så skal have en seksuel oplevelse i naturen, at det er den vej, at de gerne vil have det. Det kan være med til, at så man vokser i forhold, fordi man har nogle andre oplevelser. Når man vælger at så gerne vil elske ude i naturen, så skal man vælge at så gøre det steder, hvor man ikke krænker andre mennesker. Det vil være, hvor andre mennesker færdes. Der findes rigtig mange masse ugenerede steder. Der er skoven, der er også ens egen have, som man også kan dyrke parforholdet eller seksualiteten i. I et forhold, der kan det være sådan, at den ene part måske ikke har lyst, men så synes jeg, at man skal snakke om det og så gå. Og den part, som måske ikke har lyst, så sige, jamen hvis det skulle udleves, hvor vil jeg være fuldstændig tryg til at så udleve det i? Og så er der masser af steder, hvor man ikke vil blive opdaget, hvor man kan være fuldstændig generet. Så pak en lille rygsæk og med et tæppe, og hvis det for, man ikke vil være nøgen, jamen så kan man jo, som kvinde, kan man jo tage en kjole på. Jeg tror, at de fleste, om ikke andet, så har de i hvert fald haft tanken, og lysten til, når solen den skinner, eller når man ligger ved stranden og ikke har så meget tøj på, og palmer. Så foråret kalder, foråret skærper, foråret får os ud af vores huse og vækker dybt inde i os.